Ej, den er flot. Godt gået det der. Der er også lidt i lavvand her. Ja, lige præcis. Den ser fin ud. Ej. Oj, den var fin. Den skal være god nok til, at du bare går op og lyde i år. Ja. Det er ærgerligt, at det er blevet. Det er ligesom en skildpadde, der kommer om på ryggen, ikke? Det er ligesom en skildpadde. Den er Honda-mærker, den der. Ja, hold op. Ej, den. Den er god, den der. Den kan det styre. Hvad fanden står der? Det der. Der er 2 rigtig store dernede. Hvad gør I ved dem nu så? De bliver bare sat ud. De bliver scannet. Så bliver de sat ud igen? Så bliver de sat ud, ja.
vil jo ikke have dem med. Det er de. Ja, den er stor. Så når man lidt tænker på, at det ligger en til om efteråret, ja, fordi man kommer så kommer man så ned 10 cm kortere. Så det er underligt. Og så lige... Øj, hvor er den flot. Ups, i stedet med den. Hvor lang var den? 1,12 meter. Ja. Er det en? Så er det med at holde fat i sammen. Nej. Den har din, lad den bare være. Den er lige lidt omtumlet. Ja, den er lidt rundt på hovedet. Prøv at se der. 1,2 meter. Ah, det er fint, den der skal vi også lige have. Ja. Den har en helt skæv krog, ja. Hva? Ja, det er de bare. Jeg synes ikke, det synes jeg, den der marmorering, de har. Så. Nej, der er den. Der er fisk her, der. Fik han den ikke? Nej. Den kommer igen nu. Vil han? Ja, der kommer en der. Jo, men jo. Jo. Hej! Filmer du det? Ja, jeg har det på video. Nej, det er hur. Hvad fanden? Det er jo stort, det der. Han røg sgu i vandet på grund af den fisk der. Hvor mange ampere det lige er i? Ja. Fik han strøm, tror jeg? Nej. Fik de fisken? Ja. Nej, det var det ikke. Nej, jeg skulle lige sige, den har de offret lidt for at få den der. Jo, den må være stor, jo. Ej, det er koldt vand der. Men det er jo godt, de er så mange til at få ham op der. Hænger den fast med krogen, det gør den da.